sidder her ved Nysø og har lige mødt Alex Graversen. Hvad er grunden til, at du er taget herud i dag? Det var fordi, der gik to unge piger herude, der ikke kunne finde ud af at få sådan en der til at virke. Med sæbebob, så tænkte jeg, det må jeg da hellere ved at hjælpe. Ej, selvfølgelig. Jeg kan ikke lade være med at tænke pis på. Og det var slet ikke os. Vi kender ikke noget til det. Så udover det, hvorfor er du her så i dag? Jamen, fordi jeg nød det gode vejr. Det er et kanon sted, og jeg har kun 10 km ud. Har du været ude og mærke vandet? Ja da. To gange. Ja. Har I det? Nej, det har vi ikke endnu. Skal I ikke ud og mærke vandet? Jamen, det ved jeg ikke. Skal vi lige ud og mærke vandet? Vi prøver lige at mærke vandet. Det er faktisk... Det er nok her temperatur. Det er ikke så dårligt. Det er ikke så ringe endda, som vi siger her vestpå. Kom ud og nyd det skønne vejr. Hej.